Hej, i den her video vil jeg forklare en lille smule om, hvad kvantemekanik er for noget. Man kan gå rigtig meget i detaljer med det, og der er mange moderne forskere i dag, der hele tiden arbejder en masse med kvantemekanik. Og det skal man bruge for at forstå meget fysik og faktisk også noget kemi. Men nu vil jeg bare give en lille idé om, at det atom, som vi forstår i dag, er altså andet end bare Bohrs atommodel. Der er også nogle andre ting at sige om det. Så for lige at give et lille indblik i det, vil jeg snakke lidt om noget kvantemekanik. Ved to atommodel, der er det en energifordeling i nogle forskellige skaller. Der opfører elektronerne sig om, at de er partikler. Og det er de også nogle gange. Men der er også andre gange, hvor de opfører sig som bølger. Det her det gælder faktisk både for lys og for elektroner. At lys det kan opføre sig som partikler, eller det kan opføre sig som bølger. Og elektroner, de kan opføre sig som partikler eller de kan opføre sig som bølger. De her bølger, de har en bestemt størrelse, en kvant af en eller anden slags. Altså en en elektronbølge, kan man sige, den har en bestemt energi, og der er det, at den så befinder sig i en bestemt skal. Så derfor så er det Bohr's atommodel giver stadig mening, når man kigger på den her energibetragtning. Og øh, ved de her nyere atommodeller, der skal man altså bruge noget kvantemekanik, der skal man have kvanter med ind over. Og den her energi, som elektronerne kan være i, den er kvantiseret, og det at det er kvantiseret, det betyder, at det kan kun være nogle meget specifikke energier, der kan ikke være nogen energier indimellem her. Ligesådan, hvis det er en elektron, den modtager en foton, så hopper den op i en eller anden større øh, tilstand med højere energi, og det er altså kvantiseret energitilstanden, for det kan kun være nogle meget bestemte en person, jeg vil trække frem, det er ham, vi ser her, som hedder de Broglie. Og de Broglie, han var en af de første til at finde frem til for alvor, at elektroner, det er altså ikke bare partikler. Det er meget naturligt at tænke det som partikler. Vi ved, at det er nogle partikler, der er negative, og det er det jo egentlig også. Men de kan også godt opføre sig som bølger. Så her der kan vi se, hvis nu vi har et spejl, for lige at få lidt en idé om, hvad forskellen er på partikler og bølger. Hvis vi har partikler der kommer ned, så bliver de så skudt tilbage, så, så når en partikel rammer ned her, så rører den så tilbage, altså ligesom billiardkugler, kan man sige. Hvor her der har vi så en bølge, hvor det er at den så rører ned imod, og så bliver den reflekteret tilbage. Man kan sige at ved lys, der er det at man kan lave nogle forskellige eksperimenter for at finde frem til at nogle gange at det opfører sig som partikler, og andre gange som bølger. Hvis man for eksempel sender lys imod et atom, så kan den absorbere en bestemt lyspartikel, altså en foton, som om det var en partikel. Men omvendt, hvis vi sender lys igennem et gitter, så får vi et diffraktionsmønster, og det er altså, fordi det opfører sig som bølger. På samme måde så kan elektroner altså også opføre sig som partikler eller som bølger. Werner Heisenberg er en anden person inden for kvantemekanikken. Og han nåede frem til, at vi kan altså ikke vide to ting på én gang. Vi kan ikke vide, hvor elektronen er, eller hvor den er på vej hen. Det vil sige, der er de her to informationer om elektronen. Der er dens position, og der er dens hastighed. Og jo mere vi ved om den ene ting, jo mindre ved vi om den anden ting. Og det er altså Heisenbergs usikkerhedsprincip, som det er, at vi kalder det her. Altså, vi kan ikke vide alt om både position og omkring hastighed. Så det er noget der er en grænse for, hvor meget det er, vi kan vide om atomet og elektronen, og hvor den befinder sig på et bestemt tidspunkt. Så ofte så er det, at man ikke ved præcist, hvor elektronen er, men man ved sådan nogenlunde, hvor den er, hvor den er henne, og nogle steder er der en større sandsynlighed for, at den er end andre steder, men vi kan ikke vide præcist, hvor den er henne. Og så er der øh, Schrödinger, som vi ser her. Erwin Schrödinger, og han har... Øh, han er nået frem til en bestemt ligning, og øh, der er det, at elektroner de er fordelt som en sandsynlighedsfunktion af en eller anden slags, så det er så en bølgefunktion. Så man betragter altså elektronen som en bølge af en slags, hvor der er en sandsynlighed for, at den er nogle steder på et bestemt tidspunkt, og den her bølgefunktion indgår så i Schrödingers ligning. Så vi kan bruge en avanceret ligning til at udregne enten energien eller bølgefunktionen altså hvor er det den befinder sig henne. Så som vi ser her så er det her altså hydrogen hvor det er at det blå det viser altså hvor elektronen er. Men vi kan ikke vide helt præcis hvor den er, men det ser ud som om den kunne højst sandsynligt være et sted i midten. Det er der der er mest sandsynlighed for det. Men den kunne lige så godt være herop. Der er ikke lige så stor sandsynlighed for at den er herop, men det kunne den godt være. Den kunne også være her eller her og så videre rundt. Så det vi ser her, det er altså den sandsynlighed sandsynlighedsfordelingen, og sandsynligheden er størst herinde i midten, og så bliver sandsynligheden mindre og mindre, jo længere vi kommer ind, ud af. Og det er jo fordi elektroner de er negative, og kernen den er positiv, så den vil helst gerne være tæt inde ved kernen et sted. Elektronen den bevæger sig altså ikke rundt i en bane, det er en eller anden elektronens sky, hvor der er en sandsynlighed for, at den er et eller andet bestemt sted. Så vi kan altså ikke vide, hvor den er henne, så man betragter det nærmest som, at den er Flere steder på én gang kan man godt betragte det som. Det er en sandsynlighedsfunktion, og der er mindst energi tæt på kernen, så derfor så er det der, den helst vil være. Vi kan aldrig præcist vide, hvor elektronen er, men der er en eller anden sandsynlighedsfordeling. Så altså, den er et eller andet sted her i den her elektronsky et sted. Højst sandsynligt inde i midten, men det kunne også godt være et sted længere ude. Og jo bedre vi ved, hvor det er, elektronen er, jo mindre ved vi om, hvor den er på vej hen. Altså hvis nu, at vi ved nøjagtigt, at elektronen er præcist her, så ved vi ikke, om den, er på vej den her vej, eller den her vej, eller den her vej, eller hvad den nu er. Lad os lige prøve at samle lidt op på, hvad for nogle personer, der har været gennem tiden, og øh, der er så også mange flere end dem, jeg vil vise her. Men vi har fra oldtiden Demokrit, der begyndte at danne ideen om, at der eksisterer atomer og ordet atom betyder så del i det fra græsk, så det stammer allerede fra den tid her. Så er det at Dalton, han øh, sammenlignede massen af forskellige atomer og øh, altså undersøgte atomerne. Einstein var en af de første til at lave eller til i hvert fald at forklare et eksperiment om hvorfor, hvordan det er, vi kan se at der er atomer, og det er så Browns bevægelse. Robert Brown har for lang tid inden lavet et forsøg med pollenkorn, som så bevæger sig, og det er den her brownske bevægelse. Einstein, han forklarede sig i 1905, at det er fordi, der er en masse atomer, der bevæger sig imod. Så var det, at Thomson, han opdagede elektronen, så nu ved vi altså, at selvom vi kalder det atomer, som er udelelige, så ved vi alligevel, at der er noget mindre indeni, altså der er nogle elektroner, som den består af. Så han lavede den her rosinbollemodel med, vi ved, der er nogle negative partikler, vi kalder elektroner, som atomet består af, og vi ved også, at det er neutralt alt i alt, så der må være en eller anden positiv masse over det hele, og det er altså sådan her, at atomet ser ud. Rutherford han nåede så frem til, at den her positive masse ikke bare er fordelt rundt over det hele, men den er samlet i et ekstremt lille bitte område inde i midten, som er den her atomkerne. Og så ude omkring befinder elektronerne sig, men hvor de er helt præcist, ved man ikke. Men, men en slags øh, planetbaner rundt om. Så hvis vi forestiller os solen herinde i midten, så har vi nogle planeter, der bevæger sig rundt omkring, som så er elektronerne. Bor han så frem til, at de her elektroner de befinder sig nogle meget præcise steder, altså nogle meget præcise skaller, der er rundt om, med nogle meget præcise energier. De kan godt bevæge sig rundt imellem de her skaller. Men de kan ikke befinde sig et eller andet sted imellem. Det er kun de her nøjagtige skaller, de kan være i. Udover det, så er der også en grænse for, hvor mange elektroner, der kan være i hver af de her skaller. Og så efter Bohr, så begynder der at komme noget kvantemekanik, og Bohr har jo egentlig også selv været rigtig meget med ind over kvantemekanik, hvor at Bohr og Einstein har haft en masse diskussioner frem og tilbage om det. Men nogle andre personer, der kommer på banen her, det er dem, jeg har snakket om her i filmen. Det er De Brøge, som taler om, at Elektroner kan altså både opføre sig som partikler eller som bølger. Og Heisenberg, som taler om, at vi ikke kan vide alt om elektronen. Altså Heisenbergs usikkerhedsprincip siger noget om, at jo mere vi ved om, hvor den er, jo mindre ved vi, hvor den er på vej hen, eller omvendt. Og så har vi svingninger herude, som har lavet Srödingers ligning, hvor det er, at vi kan regne på en eller anden bølgefunktion, som siger noget om sandsynligheden for, hvor det er, at elektronen befinder sig på et eller andet tidspunkt.